Hej og velkommen til CB Talkshow. Vi er rykket udenfor, fordi vi blev jagtet af en psykopatisk homo ud af vores studie. Vi starter lige med at beskrive ham. Han er en høj og lidt bred fyr i en rød trøje og blåagtige bukser og Adidas-sko. Ser I ham? Så pas på. Han er fra rigtig farlig. Tak for den dejlige beskrivelse. Okay, der er sådan der homo derovre. Det er homoen! Ja, jeg tror han går nu. Og så kommer han. Hej og velkommen til CB Talkshow. Nu er ham der homoen gået væk. Men nu skal vi lave en parodi på CB Talkshow. Vi starter med at Birk fortæller en af hans gode historier. Ikke Birk. Var du ikke Birk? Nej. Hej, jeg var Kasper. Okay, jeg er Birk. Jeg er Kasper. Okay. Der gik en gang en mand. Ja. Foran en bus. Bussen stoppede. Hvad snakker du? God historie! Og det var så nu. Holder vi lige en kort pause. Hej og velkommen til CB's Talkshow. Hej. Jeg hedder Kasper. Og i dag... Birk. Nej, jeg er Birk. Så er jeg også Kasper for helvede. Ja, du Kasper. Tak, Kasper. Nå. Skal jeg? Jamen, det skal da Birk, der skal det. Nå, Der var engang en Ja. Velkommen tilbage til vores parodi på CB Talkshow. Ja, vi starter med, at Birk skal lave en af sine åndssvage historier. Du er ikke åndssvagt. Jo, du er. Hold godt, mand. Han gik. Og han gik. Og så gik han. Og så gik han hen til sådan en kat. Og katten havde en pik ligesom der. Ej, det har jeg set. Og så kommer der en gammel dame. Hej venner. Halløjsa! Det bliver side 9, det der, hva'? Hej. Hej. Nej. Hallo, I skal filme for os! Det synes jeg godt lide. Det er altså for unfair. Nu er det tid til Kasperens historier. En night. Støvle. Jeg er Jens. Der gik Har du Kasper? Jeg er Jens. Og så kom der en mand og trådte ned i nakstøvlen. Han hoppede kun på... Vi kan lige starte an, ikke? Ja. Du skal lige sætte dig her, fordi det er bare... Nej, jeg skal altså til min skoletur. Farvel! Det var hyggeligt at møde dig. Ej, nu kæft, Jens. Ja. Jens for helvede, mand. Ej, nu kæft, Jens. Har du ikke noget andet, der er til? Hold nu, det går, mand. Hallo, mand. Hej, Jens. Jeg hedder nu Birk. Hej. Det var mig, der var Birk. Nej, det var mig, der kørte. Vi har et problem. Hej, hej. Hvor hen er hovedet? Flyt jer! Det er mit slag! Jens er blevet forvandlet til andre løg. Nu venter vi lige, du kommer rigtig mange mennesker. Hej. Hvad laver I? Hey, Skal I nå jeres skolebus? Skal I nå jeres skolebus? Ja. Nå, så har jeg heller ikke. Så må jeg løn jer. Løn! Løn, kom med dem! God dag. Det var slut for CB Talkshow 4. Pauli!